det var perfekt skift, det der. Skal du ikke ramme den der store pæl? Det gør jeg. Nu ser jeg 40. Nu bliver han modig. Nu kan jeg med ned. Så er det bremse. Nej, vi tager... Bare kør videre. Bare kør lige ud. Okay. Nej, så ret på. Nå, det er ham der. Hvor fanden har jeg set ham før? Ham har jeg sgu da også set. Ham har jeg sgu da set ned til go-kart eller sådan noget. Ja, han er gået til go-kart. Lol, han var et fuck... Nej. Ui, man kan nok drikke cola herinde, hva'? Så skal I så bremse, kan du huske det? Ikke nu. Jeg glemmer til at se, hvordan det fungerer. Husk, hold helt med koblingen. Prøv at køre ned. Kobling, bremse. Ja, for helvede. Hold koblingen. Nå, så er det.